even though I hear them every day. I'm gonna take you by surprise, 'cause I'm not like the other. Jeg blev simpelthen lidt for lækker af at træne i Fitnessdk. Men heldigvis så giver blæne mig lige et break, når jeg har brug for det. Vil du også være lidt for lækker? Så gå ind på lidtforlækker.dk og gør noget ved det.